Goddag, goddag. Det er mig, der er Pidok, og det er Kevin. I dag der skal vi prøve at smage på sådan noget farligt noget her. Som I nok kan huske på episode 3, så var der noget næsten lignende. Nu bliver det spændende at se, om det er det samme, så intro. Så smager det. Hvis det dufter lige sådan, ikke? Det gør det. Så det, du siger, det er, jeg kommer til at få noget, jeg i hvert fald bestemt ikke rigtig bryder mig om. Yes. Jamen, jeg glæder mig allerede, ja. Tak. Åh, det sprøjtede. Det er jo det. Ej, det smager faktisk bedre. Det smager bedre denne gang. Du snyder simpelthen og tapper forhånd. Det er egentlig rød. Nej, men det var det andet, jeg smagte før. Ja, det kan du få. Ja, jeg tror, det er den. Kan vi vise... Kan vi vise indholdet? Det ligner lidt det samme som fra episode 3. Ja, duften så for... Ja. Jeg vil sige, det er nok ikke lige det, jeg vil foretrække at skulle spise som slik. Nej. Det smager faktisk bedre, det der. Det er okay. Den er okay i forhold til den anden. Altså, jeg skulle sige, den er ikke slem, men nej, det er ikke delikat. Det er ikke et hit. Skal du have et stykke til? Bare for at se, om man kan få det dårligere. Det er altså bare spøjst. Ja. Den anden, jeg smagte, den lugtede virkelig kraftigt, ikke? Men god er den ikke, nej. Den der var kraftigere. Jeg tror faktisk, der er blæksprutter. Det må det være, når der er sådan en lille blække, ude på. Jeg skal jo ligge mere. Nej. Jamen, hvad så? Så små iron og harbasser. Kubi Ramune. Det støver lige fra. Nogle små pasteller. De er tørre. Det er det støde. De forsvinder bare med det samme, når man kommer om i munden. Det smager igen lidt af de der pis, man kan få. Ja. Alla. Bare tørre. Det... Meget tørre. Altså, jeg vil sige... Det smager lidt ligesom at... Altså smagen er der, men det føles bare som at få sådan en pose mel i munden, altså. Mhm. Bare lige på. Oh. Ja, fordi... Det skal da nok blive sjovt, det her. Det er faktisk rimelig kedeligt. Det er bare sukker og puder. Ja. Og så synes man ikke helt kæft en klister bagefter. Jævnt kedelige. Kubi Ramune. Skal vi ikke have lidt mere blække? Ellers tak. Jeg tror, jeg springer over. Er der nogen af jer derude, du vil have? Bare så sige til, så skal jeg nok lade være med at sende. Så skal de i hvert fald filme det for den tid, så får de da i hvert fald mylder bag. Skal vi finde ud af, hvad vi skal smage næste? Så smager vi på skildpadde med skildpadde ovenpå. Skildpadde sætten. Så hej.
Hvad det ved, hvad det ved, hvad det ved, hvad det ved, hvad det ved.